Hej alle sammen og velkommen til mit hjemmekøkken. Som I jo nok ved, så er alle vores restauranter lukket for tiden på grund af coronakrisen. Det er kun Dineren i Lyngby, som serverer takeout. Og det er jo rigtig ærgerligt, at vi ikke kan få lov til at servere noget god mad for jer. Men så kan vi måske divertere med en lille opskrift i ny og næ. Og i dag har jeg tænkt mig at lave en af de retter, vi har haft på kortet længst. Bøf sauté stroganoff. Og lad os lige prøve at se en gang, hvad der egentlig skal i sådan en stroganoff. Og vi starter naturligvis med noget oksekød. Og hvad det skal være for en slags oksekød, ja, det vender vi tilbage til lidt senere. Så skal der selvfølgelig også noget godt bacon i. Jeg har valgt noget tørsaltet, det er så pancetta. Det tror jeg ikke kommer til at gøre det dårligere. Der skal selvfølgelig også løg i, og et enkelt hvidløg. Så skal der champignon, og ikke mindst paprika. Og der skal man huske at bruge edelsys, altså den milde paprika. Og så skal vi selvfølgelig have noget tomatpuré i, og lidt fløde, naturligvis. Og vi starter med at skære vores bacon eller pancetta ud i sådan noget, strimler. Franskmændene kalder det lardon. Det gør det ikke finere. Og så steger vi vores lardon. Ikke indtil de er knasende sprøde, men til de er gyldne og lækre. Og imens, så går jeg i gang med at hakke nogle løg. Og så fisker vi de her små lardonstykker op. Så kommer vores løg og hvidløg i. Hvis der er lidt for lidt fedt ved, så kan det godt være, at vi skal hjælpe med en lille bitte smule olivenolie. Og så er det blevet tur til, at champignon skal skæres ud. Så er løgene blevet gyldne, og den kommer vi op her sammen med bacon. Og så må vi altså hjælpe med en lille smule smør. Hvor er det ærgerligt. For nu skal vores champignon have en tur. Og de skal bare lige så stille stå og hygge sig og smide noget af alt deres fede. Med en lille smule salt. Og så skal vi snakke om kødet. Bøf stroganoff kan laves på flere måder. Men den her ret, som hedder bøf sauté stroganoff, kan altså kun laves af kød, der virkelig er mørt. Det kan fx være oksefilet, eller det kan være spidsen af en mørbrad, eller sådan noget. I det her tilfælde, der havde jeg simpelthen nogle bøffer liggende, som jeg har skåret op, eller jeg vil skære op til stroganoff. Og det her, det er cirka størrelsen. Det vil sige, det er sådan en lille kødstrimel, ikke? Og hele ideen med bøf sauté stroganoff, det er, at kødet skal have meget kort tid på panden. Det skal faktisk bare lige kysse panden, fordi når man får det serveret, så vil man meget gerne have, at det stadig har en lille lyserød kerne. Hvis man nu ikke vil ofre oksefilet eller mørbrad på sin stroganoff, jeg selvfølgelig synes man skal, så kan man godt bruge noget andet kød, så skal det bare have længere tid, og så bliver det ikke helt den samme ret. Det kan stadig smage rigtig godt, men så er vi mere over i sådan en goulash eller sådan noget. Så skal den jo stå og simre indtil kødet er helt mørt, og det kan jo godt tage en time eller halvanden. Nu har jeg skåret mit kød op, og nu vil jeg altså give det noget paprika. Og der er det altså vigtigt, at man husker, at det skal ikke være den stærke. Det skal være edelsys,
den milde paprika, og der skal altså faktisk være ret meget af det. Her har jeg vel, hvad der svarer til i hvert fald et par spiskefulde. Og så vender jeg simpelthen kødet i paprikaen, så det er fuldstændig pudret ind i det. Sådan. Og så kan det stå og hygge sig ind til mine champignoner er klar. Så er mine slamper, og de kommer simpelthen ned her til bacon og løg. Og se, så langt kan man faktisk forberede retten i ret god tid. Det vil sige, at man kan have sit bacon, til løg og sine champignoner klar. De er stegte, de er faktisk færdigtilberedte. Og så er det sidste, man skal gøre, næsten når gæsterne sætter sig til bords, så skal man stege sit kød op og blande det hele sammen. Nu skal vi bare se. Vi starter med at give vores pande en lille smule olie. Og så skal der altså rimelig høj varme på, og man skal være over det hele tiden. Fordi paprika, det er rigtig godt til at brænde på. På med kødet. Så er vores kød værd, og nu skal vi have noget tomatpuré på. Det må godt lige stå og stege med i bunden af sauterpanden, så det lige smider lidt af den der syre og bitterhed. Hvad der svarer til 2 store skefulde. Så er kødet stegt færdigt, og tomatpuréen er ristet af. Og nu skal vores venner her, champignon, løg og bacon, ned til kødet. Og så skal det simpelthen bare blandes rigtig godt og grundigt. Og så hælder vi lidt fløde på. Det var så en kvart piske. Sådan kan det gå. Og nu skal den simpelthen bare lige op og koge op, så hele retten er gennemvarm. Og så er det faktisk klar til at blive serveret. Men vi skal selvfølgelig smage på sovsen først, og den mangler et eller andet. Skal jeg have noget salt? Og den får også kul lidt peber. Og så har jeg en lille bitte smule koncentreret bouillon, som jeg tillader mig at give den. Bare sådan en lille squeeze, for det at give lidt dybde til smagen. Smager igen. Den er altså venlig. Og den er klar. Hvad man kan servere en stroganoff med? Ja. I vores restauranter serverer vi den som regel med helt sprøde pomfritter, og det er altså godt. Men i hjemmekøkkenet kan det være, at man synes, det bliver lige en gang for besværligt at lave pomfritter. Så en god kartoffelmos, er det ikke det, vi kører med? Det tror jeg. Først lidt af vores gode mos. Og vores stroganoff. Og hvis man har lyst til at være lidt fint på den, så kan man jo drysse lidt hakket persille. Det kan også være fint klippet purløg på. Og hvorfor ikke, når vi kan, en lille klat creme fraiche. Og man skulle da være skarp, hvis man ikke lige smagte på varerne. Det er altså en god ret. Prøv den. Bøf, sauté, stroganoff. Velbekomme og pas
pas godt på jer selv derude.